Den næste store udfordring er forsyningen med energi. Forsyningen energi. Den næste store udfordring. Energi. Forsyningen energi. Vi henter store mængder af olie og naturgas op fra Nordsøen. Store mængder af olie og naturgas. Uanset grundene, så er opførelsen af vindmøller næsten gået i stå under de 6 år med Anders Fogh Rasmussen. Energi handler også om sikkerhedspolitik. Det er jo en del af vores klimadiplomati, kalder vi det. Klimadiplomati. Selvfølgelig har forskere forskellige holdninger om klimaområdet, som ikke er en helt præcis videnskab. Der er der mange synspunkter, og jeg synes, de gør det rigtig godt, og de er rigtig dygtige, og Danmark sætter sig jo virkelig på verdenskortet for klimaområdet. Men det er klart, når man udgiver pjecer eller strategier, som regeringen skal leve op til, så skal regeringen jo også have lov til at komme med hans egen politik. Store nedskæringer i Miljøministeriet, og det stykker så og ned. Besparelserne går ikke ud over miljøet. Det tror jeg, mange godt kan forstå, at regeringen må jo have lov til at sige, hvad den selv mener.